Nordfyns Ungdomsskole tilbyder undervisning og aktiviteter til de unge mellem 13 og 18 år. Savner du spænding, fart, hyggelig samvær og indhold i din fritid? Så spænd sikkerhedsselen og meld dig til et af de mange tiltag, Nordfyns Ungdomsskole tilbyder dig. Er du klar, så kører vi. Piger, så er det tid til sved på panden. Til boksning får vi dig i form, lærer dig grundtrinene og giver dig overskud og energi i hverdagen. Når du er kommet i form, kan du fikse dit udseende i faget make-up. Her kan du finde din egen stil, og du vil trendy på fremtiden i møde. Nordfyns Ungdomsskole tilbyder dig også Fit and Dance. Her mestrer vi mange stilarter, hip-hop, techno og street dance. Du vil finde din stil, personligt forbedre din fremtoning og virke mere selvsikker. Dans dig til succes med Nordfyns Ungdomsskole. Design, klip og sy dit eget tøj. Til moderne design bliver drømme til virkelighed. Slip fantasien løs og skab din egen stil. Du får rig mulighed for at vise dine kreationer og din kunnen på den røde løber. Vil du være en mester i køkkenet, som melder til faget Den Unge Kok, hvor du selv fremstiller maden? Det er jordbærkompot med mascarpone-creme og små chokoladekys. Vi mødes om råvarerne, du kokkererer, og dine familie og venner smager til. Velbekomme. Når din aktive fritid er brugt til dine foretrukne fritidsinteresser, er det rart med afslapning og hygge med vennerne i en af Nordfyns Ungdomsskoles klubber. Her skaber du dine egne venskabelige rammer. Med fokus på dine venner er klubben netværket til udvidelse af din sociale horisont. I klubberne bestemmer du selv, hvornår du har brug for aktiviteterne inden for åbningstiderne. Klubberne tilbyder et væld af muligheder. Med billard, airhockey og andre faciliteter kan du ubegrænset more dig med dine venner. Fra cykel til knallert. Nordfyns Ungdomsskole tilbyder dig knallertundervisning og kørekort. I det længere forløb skaber det mere selvstændighed, hvor du ikke længere vil være så afhængig af, at dine forældre kan køre dig rundt. Med kyndig vejledning og undervisning er du klar til landevejen. Vil du oven i købet selv fikse din knallert, er der mulighed for den fulde pakke. I Nordfyns Ungdomsskole kan du vælge faget motorlærer, hvor du kan reparere og finde viden samt ekspertise inden for alt, hvad der har med olie, benzin og motor at gøre. Elsker du fart og spænding, bliver du en del af teamen, der arbejder med go-karter. Du er selv din egen mekaniker, så når starten går, er oplevelsen total, og du vil mærke suset og adrenalinen pumpe i kroppen. Nordfyns Ungdomsskole lægger vægt på dine idéer og dine drømme. Er du ligefrem ude efter at blive helten i dit eget eventyr, kan vi tilbyde dig at være med i rollespil.
Nordfyns Ungdomsskole glæder sig til at se dig til en ny sæson af dine fritidsdrømme. Vi ses til næste års aktiviteter.